den går ned over gaden. Stemmerne for tus, mørke lyd. Vi spiller bold mod facaden, og så med et, der ryger min død. Og Florida og Celeste, de siger, hvad skal du have, min dreng? Jeg siger det bedste til mig og mine venner. Prøver at skifte den forreste sådan i lidt forud for, hvornår man egentlig skal bruge den. Bagpå derimod kan man skifte løbende, også selvom man har en ret hård belastning. Det eneste, der er vigtigt bagpå, når man skal skifte gear der, det er at skifte et gear ad gangen. Så man altså laver et klik, drejer rundt, et klik, drejer rundt. Så man altså ikke prøver at skifte sådan en helt stribe på en gang. Det, der sker, når man skifter en helt stribe på en gang, det er, at kæden kommer op og hænge på nogle af tænderne, og så bliver kæden lige vredet og knækker. Så altså et gear ad gangen, så kan man skifte selv under ret hård belastning. Man får aldrig, eller næsten aldrig et godt gearskift, hvis man står op i sadlen. Så ned og sidde, når man skifter gear. Det kræver rigtig god teknik at kunne skifte gear godt, mens man står op. For det kræver, at man lige får helt ved, hvor man ikke skal træde så hårdt, og man lige kan